to klimaer i hvert fald. Det skulle jo gerne blive dobbelt så stort til næste år. Om det mål kan nås, og arborgerne virkelig tager så meget på i størrelse og vægt, skal et igangværende projekt i Hostrup Sø gerne give som resultat. Ja, siden vi var her sidst for godt et år siden, der begynder der at ske ting og sager. Med det blotte øje kan jeg jo stå og se ned i klart vand. Sigtedybden er helt sikkert forbedret. Nu skal vi ud og sejle om lidt og med Max, og der vil vi også tage en sigtedybde prøve. Vi sænker en skive ned, så vi kan se, hvor langt ned kan vi se den her skive. Og det er et udtryk for, hvor klart vandet er. I foråret 2021 påbegyndte Aabenraa Kommune med midler fra Miljøstyrelsen et omfattende projekt i Hostrup Sø. Grunden til, at vi er her, det er, fordi vi har gang i et projekt, et stort opfiskningsprojekt. Tilbage i 20'erne, der var Hostrup Sø meget mere klar vand, end den er i dag. Hvis man går en lille bitte smule ud i søen, og man skal ikke ret langt ud, så kan man sagtens få en fornemmelse af, hvor uklart vandet det er. Der er måske vandplanter sådan en god meters penge ud, lige hvor jeg står her. Og kommer vi lidt længere ud på lidt dybere vand, så bliver sigtedybden så ringe, at planterne ikke får lys nok til at kan leve. Og det er jo i grundlæggende det, som vi skal prøve at ændre på med det her projekt. Vi går lidt dybere end det bløde, og dermed holder på overfladen, så det ikke er repromiseret, det er sediment. Vi sejler ud til det område af søen, hvortil man den dag havde flyttet og udlagt et stort vold, for at se, hvad det var lykkedes at fange ind. Rigtig fine. Ja, det er god størrelse. Hygge og fede. Ja, det er fænder, de godt stikke lidt. Den skulle jo gerne blive dobbelt så stor til næste år. Jamen, så Max, så har vi målt sigtedybden. Ja. Og det er jo markant bedre end det, der var før sommerferien. Jeg må sige, det er jo over en halv meter mere, en halv gang så meget, det var. Før sommerferien var det mellem 80 cm, og helt op til meterne gik godt. Nu er vi oppe på 1,35, og tidligere på måneden havde vi omkring 1,75, var ikke sådan, det var? Ja, jo. Så det går den rigtige vej. Ja. Og man kan også bare se det, når man sejler rundt her, ja, at vandet er klarere. Vi kan simpelthen se vegetationen, vi kan se bunden mange steder. Ja, altså tidligere der ramte vi jo stenene med skruen, før vi så den. Nu kan vi se den, før vi rammer den. Det er jo en vigtig forskel. Ja. Så der er sket noget. Og det kan man også se, hvis vi kigger på fiskene. Altså nu har vi sorteret dem her, fordi vi har skyndt at få arborerne ud. Men der er markant flere arborer, end der var tidligere. Mm. Og en anden ting er nu, at rudskallerne, det er de her meget kårfarvede, de kom ud på det dybe vejr, fordi vegetationen er kommet frem derude. Så de kom ud og er meget mere aktive derude, end det var tidligere. Dem har vi ikke fanget helt så mange af. Før var det skaller, vi fangede dem, som er den her, der er sådan mere sølvfarvet i det, og med hvad hedder det, orange øjen. Og dem fanger vi ikke så mange længere, dem har vi fået reduceret ret betydeligt i. Så det hele det tyder på, at det går den rigtige vej, og så derudover, så det der er rigtig fedt, det er, at arborgerne, de er tykke. De er virkelig, der er virkelig mad i maven på dem, så de har det rigtig, rigtig godt. Så vi håber på, at til næste år, næste forår, eller resten af i år selvfølgelig, og så til foråret, så eksploderer de og tager alt yngel fra rudskallerne her og fra skallerne. Og brasen. Ja, selvfølgelig også brasen. Mm. Ja, fordi dem, vi fangede sidste år, det var jo i den her størrelse. Ja. I hvert fald den længde. Ja. Men ikke nær så fede. Nej. De var slanke, tynde. Ja. Der var bare alt for mange om den føde, der var.
Ja, og så var der ikke helt så meget føde sidste år heller. Altså, de vil jo ikke fange dem, fordi de vil ikke se til det. Nej. Og det er, at når de har en størrelse her, så er det stadigvæk dyreplankton ædende. Det vil sige, at de er med til at spise dyreplankton, som skulle spise grønalgerne. Planteplankton. Og når der er mange af dem her, så er de med til, så er de faktisk i og for sig lige så skadelige, som, og skadelige, som skallen er. Så derfor der er det faktisk fint, at de her, de er ikke talrige lige nu. Og det der, de der talrige, det er de større. Den her størrelse? Ja, den størrelse der, ja. Og det gør simpelthen, at de der, de går først, bliver først bundlevende, lever nogle myggelarver, og bagefter bliver de til rovfisk. Og så når de først bliver rovfisk, så er de med til at tage yngel fra skaller og udskaller og barsen, men egentlig også sin egen yngel. Og det er også en vigtig ting. Så nu har vi så vendt balancen. Vi har abborrene lige nu her. Men det bliver spændende at følge, hvad der kommer til at ske fremadrettet, om de kan holde den. Om den falder tilbage igen. Det er sådan, at søen den har jo nogle cykluser hen over året, hvor der kommer opblomstringer af alger, og så forsvinder de igen. Så kommer der en ny type alger, som blomster op. Og der er det vigtigt, at abborrene kan komme igennem de perioder, hvor der er uklart vand. For de vil komme igen i kortere perioder næste år. Så bliver det rigtig, rigtig spændende at følge, hvad der kommer til, om de kan holde det. Ja. Men det er også, man kan også sige, at vi har jo også suppleret fiskeriet med nogle undersøgelser af vandkemien. Så det er jo ikke kun et spørgsmål at kigge på, hvad fanger vi af fisk, og hvordan tror vi, det ser ud med fiskebestanden. Men vi har også nogle indikationer, når vi analyserer på det der vandkemi. Ja, og det ser fint ud. Og det ser fint ud. Der er lavende niveauer. Ja. Særligt fosfor, som er den, man holder mest øje med. Ja. At vi har så relativt mange af de mellemstore arbor, det tyder på, at vi at det tyder godt for den fremtidige udvikling. Ja, det gør det. Altså, det, det bliver spændende at følge, men det tegner rigtig godt. Ja. Men